Det er temmelig overvældende at skulle modtage Kulturministeriets Illustratorpris. Jeg har aldrig prøvet at lave en tegneserie før, og jeg har aldrig prøvet at lave sådan et stort projekt og samarbejde før. Og jeg har heller aldrig prøvet at modtage en pris før. Og så netop denne her pris. Tusind tak. Jeg er overlykkelig over, at den her bog vækker genklang hos andre mennesker. Hos børn, unge og voksne. Da jeg begyndte at lave skitser, det var en gang i 2010, der var jeg temmelig usikker på at vise materialet til andre. Blandt andet fordi det var meget uhåndgribeligt. Jeg havde ikke arbejdet med det her medie før. Men jeg brændte for det, så jeg tog mod til mig. Og ja, sikkert held, at jeg gjorde det. At jeg turde vise det til nogen. Og sikkert held, at dette nogen var Annette Herzog, forfatteren Annette Herzog, som står der. Meget kort fortalt, vores arbejdsproces, den blev hurtigt tæt sammenflettet. Annette har kommet med mange idéer til illustrationerne, og jeg blev dybt inspireret af hendes korte, sprøde, poetiske tekster. Annette har også været den, der holdt mig fast i de lange, seje træk. Altid støttende og opmuntrende, og god til at holde overblik på trods af mine nogle gange kaotiske arbejdsmetoder. Annette har været den, der har skabt den røde tråd igennem fortællingen. Tak til dig, Annette. Tak for det gode samarbejde, og det for mig. Uden dig havde bogen ikke været her. Og du har været fantastisk dejlig at arbejde sammen med. Det har du været. Jeg synes også, at prisen er din fortjeneste. Og så vil jeg gerne sige tak til Tine Flyvholm og Høstersøn. Sikkert held, at jeg netop valgte at vise de første skitser til Tine Flyvholm, vores redaktør på Høstersøn. Som så hurtigt, hun var så hurtig til at tro på projektet og til Annette og mit samarbejde. På et meget spinkelt grundlag fik vi, værsgo, 100 sider, 4 farver og boldvars på. Tak for den kæmpe tillid. Gode arbejdsvilkår. Tid nok, men ikke alt for meget tid. Og grundigt detaljeret feedback. Og tak i øvrigt til hele Høstersøn, som også har støttet projektet på alle de måder, de kunne. Jeg har taknemmelig for, at man har valgt at prioritere bogens fysiske udformning højt, og brugt de gode folk fra Narjana til tryk og indbinding. Og Nana, som imponerede som en kompetent stand-in for Tine Flyvholm i perioder. Og så vil jeg gerne sige tak til Kulturstyrelsen. Sidst men ikke mindst. Og også for de 2 arbejdslegater, som jeg har modtaget undervejs, og som gjorde det muligt at arbejde kompromisløst ned i den mindste detalje. Kulturministeriets Illustratorpris, det er en pris, som har stor betydning for vores fag. Der findes ikke så mange priser for illustratorer. Den her pris gør, at vi føler os set. Den giver os en ekstra gulerod ud over den naturlige drivkraft, der er i de fleste af os. Prisen og de dejlige penge, der følger med,
tolker jeg som et stærkt skub i en retning. Et ønske om at give plads til mere fordybelse. Jeg føler også, at den giver mig et ansvar. En forpligtelse til at tage godt vare på det, I åbenbart synes, jeg kan. At jeg skal tro på det og bruge min tid og mine kræfter på at udvikle det videre. Jeg lover at gøre mig umage alt, hvad jeg kan. Tak.